Hvis du gerne vil have dine bankposteringer ind i din kasseklæde, så du kan få dem bogført, viser jeg dig her, hvad der er den nemmeste måde at gøre det på. Jeg hedder Hanne, og jeg er supporter her hos Economic. Det første, vi skal gøre, det er, at vi går ind under regnskab. Så går vi ned under den, der hedder bank. Og så får vores bankafstemning frem. Så går vi over og siger importere CSV-fil. Vi gennemser vores computer for at finde filen. Og indlæser. Når vi står her, så er der nogle ting, der er vigtige, vi får gjort først. Blandt andet den første linje, der ligger her. Det er ikke en decideret posteringslinje, så den kan ikke indlæses. Det vi så skal gøre, det er, at vi går herop på springlinje over og vælger 1. Så bliver den markeret med rød, og den bliver så ikke taget med i indlæsningen. Hernede under, det er vores indlæsning. Der skal vi kode de her 3 kolonner sammen med dem, der er heroppe. Vi starter med dato og kigger op og siger, at det er kolonne 1. Vi har vores tekst som kolonne 2. Og sidst har vi vores beløb, som ligger i kolonne 3, som vi også kan se heroppe. Nu er de kodet, så prøver vi at trykke på importer data. Nu får vi også pænt at vide, at 31 bankposteringer er indlæst. Vi trykker luk. Og så ligger de her. Hvis vi gerne vil have overført vores posteringer til vores kasseklæde, så krydser vi dem af her. Trykker på overfør. Og herinde, der kan vi så kontere vores posteringer. Det var lidt om, hvordan vi indlæser posteringer i vores bankafstemning. Hvis der er mere, I gerne vil vide, så er I meget velkommen til at kigge videre på vores YouTube-kanal, og ellers så har vi selvfølgelig også vores lækre Wikipedia.